Hej. Hej. Det er min værelse. Er det det? Hvad hedder du? Jeg hedder Lucia Sedinus står og en anden mulig. Kom ind. Hej. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Lucia Sedinus skov og en anden mulig. Og Nana, kan du synge en sang for mig? Lille Peter gravlo op, så kom regnen og skyllo Peter ned, og så kom solen og tør Peter skrop, og lille Peter overkrop gravlo op i sin mors spændevæv. Peter gik omkring, men han bestilte ingen verdens ting. Og så sagde hans mor, du skal fange fluer. Men lille Peter Everkop tog en gyngetur. Skal vi vise, hvem det er der nu? Ja. Skal jeg vise til dig? Ja, det må du meget, skal. Det er 2 bolde. Den ene er blevet væk. Er den det? Den ene er blevet væk, så må vi bruge den her. Må jeg se? Den her, så må vi bruge den anden. Men der er ikke nogen bold. Er der Her er der ikke. Nå. Den er blevet væk på undergrundsmuseet. Skal vi kigge ned efter den? Nana, kan du se bolden? Der var den. Så fandt vi bolden. Ja. Du må også bruge den der bold, hvis du vil. Hvad siger du? Den der bold, Hvad med den? det må du også bruge. Altså denne her, Nana? Ja. Sambo og Lukas og Nanne og mor og far. Og jeg har ikke nogen hund. Har du ikke det? Nej, det har jeg ikke. Hvorfor har du ikke det? Fordi at jeg har ikke nogen hund. Der er kun de ene og de 2. Det er til mors og Didi, og din far er herinde på din værelse. Jeg har slet ikke nogen hund. Herinde. Hvad laver du der? Jeg laver ikke noget. Jeg bare ligger, sover og slapper af og falder i søvn. Gør du det? Ja, det gør jeg også. Så finder jeg en til. Ikke? Så lukker jeg. Hej hej. Hej. Tak for i dag. Tak for i dag. Det var hyggeligt.